Og vi er tilbage med noget mere painkiller. Hej. Med Wolf. Dam, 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 hej. Dam. Og vi er alle sammen glade for at se dig. Kender jeg jer? Næh. Men fuck det. En klovn er grim. Nå, jeg er død. De store fede, der er kommet igen. Yes! Splinter time! Breaking down, down, break it down, down. Blim, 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 blim. Nå, jeg døde. En mikrofon. Hvorfor sker det lige pludselig? Det var lige så godt i sidste uge. Nej. Det var det meget bedre i sidste uge. Breaking down, down, breaking, breaking down, down. Hvor er kæft for en grim. Det var da helt sindssygt. Blind. Røv. Get down to me, run as soon as sing tonight, it will be. De er jo råklør. Ja, det gør den fandme også. Vi bouncer rundt, hallo. Vi bouncer rundt, vi bouncer rundt, oh yeah. Hej Ulf. Ulf killed my monster. Den har en pik, hallo. Den har en pik. Ups. Hallo, fuck dig, man. Det er mig. Wolf, hvor er du henne? Jeg er mange steder. Jeg sad fast i en stol, for eksempel. Fuck. Jeg har fundet dig. Bing. Bing. Ammo. Bing. Bing. For helvede. Hallo, fuck dig, mand. Jeg prøver at skyde en klovn. Skal ikke stå i vejen. Jeg prøver at dræbe dig. Nu gider jeg ikke til at drifte dig mere. Synes, ja, jeg synes bare, du skal have købt Killing Floor, så kan vi spille det sammen. Ja, Killing Floor. Det er næsten ligesom det, det er bare meget værre. Nå, og hvad for, hvad er det så? Er Killing Floor ligesom det her? Ah, det er bedre, synes jeg rent faktisk. Nå. End det her. Hvor foregår Killing Floor så inde? Altså du ved, det her det er jo med dæmoner og onde væsener osv. osv. Og det andet det er direkte med zombier og alle mulige forskellige slags monstre noget. Ja, okay, så kan jeg godt se, det er meget sjovere. Jeg prøver at dræbe en faggot. Det er en af de der spillede der med os. Han dræber mig hele tiden. Sådan er det. The fuck? Nå. Bounce. Røv. Hånd der, nu er glad. Jeg skyder en af de store monstre lige op i røven. Jeg vil med. Jeg var oppe blinde ham. Og det er for sent. Jeg er allerede ved at dræbe ham. Fuck, han fløj. Skete der? Don't ask me. I don't know. Hvor kæft, hvor lækker lige nu. For satan, hvor lækker. Det var helt vildt. Fuck dig, mand. Der. Bare kom, monster. Wolf, hvad i himlens navn laver du? Laser, kan du ikke se det? Nej.
Og den der laser der, kan den overhovedet skade? Ja. Så længe de går ind under, inden for strålen, så kan den. Sig selv. Bzzz. Fedt nok. Jeg absorberer din sjæl. Jeg absorberer din sjæl. Eller fuck dig, mand. Well. Hvis du bruger den her i singleplayer, du også bliver sjæl, kan du lave den op til, at du kan skyde så skud af, så udse, hvad det er for et dæmon, du rammer, så bliver den til din. Fedt nok. Vidste du det? Nej. Hun har en pikkel. Duk. Wow. Der er en 91 minutter tilbage, så bare rolig, vi har masser af tid. Masset. Ja, jeg tror, jeg satte tiden for højt. Tror du virkelig? Bare sådan en lille smule. Duk. Hun har en pæk, hallo. Jeg har det sjovt. Hallo. Nå. Den der døde et monster. Ja. Nå, jeg tror vist heller, vi må slutte for den her omgang. Vi ses i et andet spil eller i noget i et tredje. Se senere.